Vi tror slet ikke, at Han stalker os. Kom, vi går ud i din have. Kom, vi går ud i din have. Nej, vi går ud på marken, der er han sgu da. Ja, vi dissede slet totalt meget, og nu er han efter os. Kom, løb. Ellers kommer han og dræber os. Med sin klappe for det. Er det ikke lidt dumt? Er det ikke lidt dumt at løbe i kloks? Jo. Woo! Det kan du gøre. Jeg tror, han er. Det er så slender. Kom frem. Nej, den her vej, kom, den her vej. Julia, du må ikke løbe den forkerte vej. Fuck. Han er her et eller andet sted. Jeg kigger lige bag mig.